Hej alle sammen. I dag så vil jeg gerne lave en video om fejlkøb. Det er fordi, at der er sådan en lipgloss her. Den har jeg købt ved en fejltagelse, fordi jeg fandt ud af, at den passer ikke til mine læber. Den er sådan lidt for lyserød. Og det gider jeg ikke rigtig have. Og så er den også ødelagt. Men det er så på grund af min hund. Så det var den ene ting. Og så er der den her Max Factor Lasting Performance. Det er nummer 106 Natural Beige. Den er købt i lidt for mørk farve. Den passer ikke helt til min hud. Jeg skulle have haft den til analyser, men det kommer til at købe forkert. Og så er der den her øjenskygge. Det er sådan stift. Den er hvid med noget glimmer i. Lidt lysere end hvid. Eller mørkere, det ved jeg ikke. Mørkere sikkert. Den er ikke særlig god, fordi den sætter sig i ens globelinje, lige når man har blinket 3 gange. Så det er ikke særlig godt. Det var egentlig den video, jeg havde for i dag. Bare med nogle små ting. Så vi ses!